Kunne I lide det? Hold kæft, hvor er du god til at lave mad. Mega tak. God. Du er virkelig god til. Ja, det mener jeg. Det mener jeg. Du er... Burde du åbne restaurant, hvis du spørger mig? Virkelig god til at lave mad. Hold op, drenge. Det vil jeg slet ikke kunne holde til. Hvordan er det at være god til noget? Hold Troels. Jeg har ikke noget, jeg er god til. Hvad snakker du om? Hvad snakker det er bare, om? Du har det med maden, ikke? Og du har din motocross. Hold. Og det er bare lige gået op for mig, jeg ikke har noget, jeg er god til. Det. Troels, hold nu op. Du er god til en masse ting. Det er rigtigt. Jeg er jo ikke god til noget. Det ved du også godt. Troels, du er bedre end Maja og Christian til at spille skak. Ja, det er jo ikke sådan, jeg går ned i brusen, så ser folk, hey, der kommer ham der skak, Troels. Du er god til... Prøv at alle er gode til noget, mand. Prøv nu. Tag det roligt. Jeg er god til at se forskel på tvillinger. Hvad? Mm. Tvillinger? Ja, altså, hvis der er to helt meget ens tvillinger, så kan jeg se forskel på dem. Hvad? Okay. Det er da også sejt. Det er da også noget, du siger for at være sød. Troels, kan du huske William og August fra gymnasiet? Ja. To kloner. Ja. Jeg har, hvem er det her? Det er da William. Det er rigtigt. Hvor er det sindssygt. Mener du det? Ja, det er nemlig imponerende. Så jeg kan se forskel på rigtig mange tvillinger, hvis det er. Troels, min kusines børn. Ja. To dråber vand. Ja, det er Christina og Charlize. Okay, Olsen-tvillingerne. Ja, Ashley Olsen til højre og Mary-Kate til venstre. Rigtigt. Okay, rib, rab og rub. Hvem er hvem? Rab, rub og rib. Du er for vild. Okay, bachelorparty. Drenge først. Okay, Peter først til højre. Andrew over til venstre. Deborah der til venstre. Og så Candy ind til højre. Okay. Du er sgu da god, mand. Jeg kan det der. Okay, trikspørgsmål. Ja. Her er trikspørgsmål. Ja. Okay. Ej, det er sjovt. Det er ret nemt. Jeg har den. Brandon og Brenda Walsh, mine damer og herrer. Troels. Jeg siger det lige om lidt, to sekunder. Jamen, så sig. Ja, lad da være med at stresse mig. Hvem er hvem? Hvem er Brandon Walsh? Altså, de er jo ikke, de er ikke tvillinger Brandon, i virkeligheden. Brandon er... Lad være med at stresse mig sådan, okay? Ja, jeg kan godt det her. Du tog alle de andre. Bare fortæl mig, hvem der er Brandon og Brenda. Hvem der er Brandon. Bare pej, så vil du... Så pej, hvis du... Hvem siger det? Er Brandon? Brenda og Brandon. Brandon. Walsh. Brandon og Brando. Okay, her er de så i 2019. Brandon er... Gider du godt sige... Hvem der er hvem nu? Hvis du gør det nu, så er du den gode. Vi ved, du er god. Du har vist det. Til højre er Brandon, og til venstre er Brenda. Pej på Brandon. Pej på Brandon, Troels. Troels. Det der, det er Brenda. Jeg ved det ikke. Hvem er Troels? Pej på ham. Vi har set den her sketch 1000 gange. Pej på Troels. Han er Troels, det er et mandenavn. Han er på skærmen. Ja, han er på skærmen. Ja, det er fuldstændig rigtigt. I højre side af skærmen. Pej på Troels. Pej på Troels. Hvem er Troels?